En bil, der kører 611 km på en liter brændstof. Det lyder som en drøm, men det er allerede virkelighed. For nylig blev bilen vist frem på Langkær Gymnasium i Tilst. Som I kan se, så er vores bil fuldstændig lige så strømlignet, som var det en svæveflyver. Og en af de ting, der vil gøre biler i dag meget mere brændstofeffektive, ville være, hvis folk kunne acceptere, at man ikke kunne se forhjulene, at de blev kapslet ind, og det samme med baghjulene, og så den meget slanke facon. Jeg vil skyde på, en almindelig personbil i dag ville kunne køre dobbelt så langt på literen, hvis man accepterede det meget slanke design. En lille bil, DTU Roadrunners, en bil med et simpelt karosseri, der dækker over en lille motor, der kører på miljøvenligt brændstof. Det er så anden generations bioetanol, det her. Det er et restprodukt, så der er ikke nogen, der sulter for, at man kører på det. Og det vi har her, kan vi vel køre en 50 km på. Sådan en deciliter der? Ja. Hvor stærkt kører I så? Vi kører op til en 30-40 km i timen, lidt afhængig af banen. Bilen har i banetester vist sig at kunne køre hele 611 km på en enkelt liter brændstof. Der er ingen aircondition her, der er ingen bremseforstærker, der er ingen servostyring, der er ikke noget lydisolering, der er meget larm herinde. Det hele det er sådan lidt raslet, der er kun de nødvendige ting. Vi kan ikke som universitet gøre så meget andet end at vise vejen, og så håbe på, at fabrikkerne og bilproducenterne, og specielt forbrugerne, ønsker de her ting. Lige nu arbejder de studerende på at lave fælge af kulfiber, som vil lette bilens vægt med op til 6 kilo.